Lige nu der står vi i scenografien på vores kommende forestilling, Ensemble C2. Og jeg står her sammen med Jonathan. Og Jonathan, du er jo en af skuespillerne i forestillingen. Og du skal lave noget mad i forestillingen. Det skal jeg, ja. Du har simpelthen lovet at tage os igennem en af de mange retter, der skal laves. Præcis. Ja, hvad er det for en ret? Jamen, det er en lille nytårsret, en pomme fondant, meget klassisk fransk, med i det her tilfælde lidt syrnet fløde, som vi skiller med en urteolie. Og så, det er jo nytår, så der skal lidt kaviar på. Vi bruger stenbiderrogn, fordi kaviar, det kan jo godt blive rigtig dyrt med alle de forestillinger, vi skal spille. Men det er, altså pomme fondant, som ligesom er, hvad kan man sige, fundamentet i retten, er en kartoffel, der egentlig bare er stegt og så bagt med noget fond. Det bliver bare, altså virkelig, det er en måde at ophøje kartoflen på, og jeg synes, det franske køkken er rigtig god til det her med at tage nogle relativt ydmyge ting, og så sørge for, at de virkelig bliver fornemme i det, ikke? Og du starter med at skære i firkanter? Jeg starter med at skære i firkanter. Nogen kan også godt lide pomme fondant som sådan udstukket med en udstikkerring, hvor de er runde eller sådan cylindriske. Det jeg godt kan lide ved firkanterne, det er, at når man så skal give dem den her smagen af stegt kartoffel, så kan man vende dem på den ene side, den anden side, og sådan som en terning, og få overfladen godt brunet af. Lige nu er det egentlig bare en rigtig varm pande med en lille smule olie på. Senere lidt smør, og så skal den også i ovnen med det. Ja. Men det er som sagt en ret, der bliver serveret, hvor det er nytårsaften i forestillingen. Ja. Og den kom faktisk til, og jeg skal lige sige i øvrigt også, at man får lidt overskydende kartoffel, og det kan man selvfølgelig fryse ned og bruge til en kartoffelporsuppe. Det gør jeg selv derhjemme i hvert fald. Man kan ikke give det til hønsene. Høns kan ikke spise rå kartoffel. Hvilket ellers ville have været en skidegod idé. Nej, men hvad hedder det? Vi lavede den faktisk herinde i scenografien. Der var en champagnesmagning til Nordjysk Madfestival. Ja. Og så skulle jeg komme og lave mad til, der sad 14 mennesker her og fik noget rigtig god champagne. Og så prøvede jeg at lave noget, der passede til. Det var egentlig meningen, det skulle være noget af det, vi havde i forestillingen. Jeg snød lidt og lavede den her i stedet. Og så snart er det Mina, som er den ene af instruktørerne, hun havde smagt den, så sagde hun, ej, vi bytter. Vi laver den her i stedet. Ja. På lige herovre, bare lige venner. Allerede nu har vi fået sådan en god, altså lidt den der gyldenbrune farve, hvor man tænker, det ligner noget, der smager godt. De er selvfølgelig stadig helt rå indeni. Men det er bare den her overfladestegning, det giver en rigtig lækker, smagen af stegt kartoffel. Ja. Så har jeg også noget hønsefond her, og der kan man bruge, hvis man ikke har den gode hjemmelavede, hvor man har stået og kogt på ben selv, man kan også bruge kalvefond, så kan man egentlig bare bruge en lille terning hønsebouillon egentlig. Det kan altid blive bedre, jo mere fancy retning man går i. Man kan jo også bruge ægte kaviar. Men jeg vil sige, kartoflen, der er det vigtigt, at man bruger en, der ligesom har en godt stivelsesindhold. Og specielle kartofler, man skal gå efter? Jeg vil sige, man skal i hvert fald undgå bagekartoflen, synes jeg, fordi den er skidegod til rigtig mange ting. Den er god til pomme purée, den er god til pomme duchesse, den er god til at blive most. Men den bliver bare lidt melet og falder lidt fra hinanden, hvis man bruger den her. Så i stedet brug en god almindelig lammefjords, eller altså bare det man på engelsk vil sige en waxy potato, så man har den her sådan, det er waxy, det er det de siger, at den har sådan lidt voksagtig. Det lyder ikke lige så charmerende på dansk, men det er det, der bliver bedst. Og Jonathan, jeg kan jo høre, at du har jo en kæmpe passion for mad, som dig selv, som Jonathan. Ja. Men den karakter, du jo faktisk spiller i forestillingen... Han har også en passion for mad. Det må man sige. Ja. Kan du prøve at fortælle lidt omkring den karakter, du spiller? Ja, og jeg vil sige, hans passion for mad er måske virkelig blevet forbedret en lille bitte smule. Han er kok. Jeg spiller, han hedder Frank. Og han har været kok i lang tid. Meget fordi det var det eneste, han egentlig kunne finde ud af. Der er ikke så meget andet i hans liv, der har fungeret. Der er ikke rigtig noget, der går, som han gerne vil have det. Men som mange kokke, jeg har mødt, nu siger jeg bare lige, at jeg også lige tager lidt hvidløg, knuser det, og så lidt frisk timian. Bare lige herover til sammen med lidt smør. Men hans, hvad kan man sige, passion for mad er mere en form for flugt, tror jeg nærmest. Og så har han jo også det, som
man kender fra klichékokken, han har noget med sit temperament. Som han ikke rigtig kan styre altid. Og så har han en bedstemor, som stresser ham sindssygt meget, fordi hun ikke har det særlig godt. Og han skal ligesom passe på hende. Vi møder ham på et tidspunkt, hvor det er en lille smule svært at være Frank. Jeg vil sige, alle dem, vi har med at gøre i forestillingen, det er en lille smule svært at være dem. Og så kommer maden ind i billedet, og nogle gange er det maden, der redder det hele. Nogle gange er det menneskene. Men hvor er skillelinjen i virkeligheden mellem mad og mennesker? Nej, det ved jeg ikke. Det er måske lidt højtravende. Og nu tog du bare lidt smør og vendte op på kartofler? Ja, præcis. Den her kombination af olie og smør, nu står jeg omvendt i forhold til komfur. Jeg skruer bare lige lidt ned. Altså, jeg plejer altid at bruge olie til at stege hårdt til at starte med, og så smør bagefter, fordi når det bruges op, som I kan se, det gør her, så får man mulighed for at kaste det ind over. Det ligger jo med timianen og hvidløget og tager smag af det. Alt fedt trækker jo smag ud af alting. Det er jo også en replik for forestillingen. Der er et tidspunkt, hvor min karakter bliver meget sur over, at nogen ikke har pakket smøret ordentligt ind i køleskabet. Er det sådan et reelt godt hack? Man skal altid pakke smør ind i køleskabet? Jeg vil sige, ja. Alt der har fedt i sig, det suger lugt til sig. Generelt bare holde en god køkkenhygiejne. Det gør vi jo også her. Det er jo et ret fantastisk rum, vi er i, fordi vi har sådan en blanding af ægte citroner, men også falske æbler. Jeg giver det lige lidt salt og lidt peber. Der er jo nu hver kok med respekt for sig selv vil jo bruge usaltet smør. Jeg behøver ikke at have respekt for mig selv som kok. Jeg klarer mig fint. Så jeg har brugt saltet smør, så det skal man selvfølgelig lige huske. Og så er der selvfølgelig også, hvorvidt man bruger en fond, der er saltet. Det er egentlig ved at være tid til at få dem op i sådan en lille, jo mindre den er, jo bedre. Fordi så jo mindre fond har man brug for. Sådan bare en lille ovenfast fad der. Og vi kan godt give det selskab af hvidløg og timian her. For at give det lidt mere smag? Jamen simpelthen bare fordi, så kan det ligge der som en dejlig lille te og trække videre. Så hælder vi bare lige hønsefond på, til det lige akkurat ikke dækker. Og så kommer det her i ovnen, alt efter hvor store kartoffelstykker man ligesom har med at gøre. Alt mellem en halv time og 40 minutter. Ja. Ved 150 grader varmluft. Det er i hvert fald det, jeg gør. Og altså, smøret må man jo også gerne give med. Det er smøret, der gør. Altså det der syn, så ved man, at man er på vej i den helt rigtige retning. Det dufter helt fantastisk. Det gode ved det her, det er, at man kan... Ja, for det første, det gode ved, at vi filmer, at jeg laver mad. Det er jo, at vi kan sige, hov, jeg har snydt lidt. Det er ægte tv-køkkenmanier. Vi har præcis, vi har nemlig snydt lidt. Ja. Nu bytter vi lige nogle forskellige plader ud her. For jeg har jo lavet nogle tidligere. Ja, og det er simpelthen bare dem derovre, der er kommet ud af ovnen? Simpelthen, og så de har fået lov til at køle af, ja. Og det skal de. Det er en kold servering. Pomme fondant fungerer rigtig godt, varm og kold. Så har jeg så også snydt lidt med, at jeg har taget lidt syrnet fløde. Det som man normalt kalder creme fraiche, men alle kokke siger syrnet fløde. Jeg har givet det lidt mere syre, jeg har puttet lidt frisk citronsaft i. Simpelthen bare lige for at accentuere det her syrligheden kommer fra. Og så en olie på dild og lidt purløg, som jeg bare varmede lidt i ikke alt for varm olie. Alt over 55 grader, så klorofylden ryger ud af det, så bliver det ikke grønt nok. Og hvad gør man så? Altså blender du det så? Så blender jeg det, og så filtrerer jeg det, og så lader jeg det lige, der er sådan en trick med at lade det hænge i en sprøjtepose. Ja. Så skiller det helt automatisk, så det i bunden, det kan man lige tage fra. Så får man færdigt produkt. Men vi kan jo lige lave et par stykker her. Ja, lad os endelig anrette lidt. Det her, det er jo faktisk noget, som publikum også får lov til at gøre, hvis de er heldige. Ja, fordi lige præcis den her ret er der jo 3 heldige publikummer, der får lov til at komme op og hjælpe dig med at anrette. Det er det. Og få lov til at smage faktisk også i forestillingen. Og jeg prøvede med Mira, som jeg spiller sammen med, bare for at se, at det er en fuldstændig umulig opgave. Fordi jeg havde lavet den, og jeg havde lavet den her til 14 mennesker, og vi var enige om, okay, det her det er rigtig godt, og den smager virkelig godt til en god champagne. Og hvis man måske er rigtig heldig, så får man også et lille glas champagne
på scenen. Og så havde jeg min medspiller på besøg som forsøgskanin til lige, kunne jeg instruere hende i at gøre det. Ja. Jeg vil ikke bede dig om at gøre det. Nu gør jeg det. Jeg bare selv, det publikum kommer til at gøre, men det er at lave sådan en lille, fin kratersø her på siden. Ja. Og det kan være, mens du anretter. Nu, Mira er jo faktisk, som du sagde, din medskuespiller i forestillingen. Ja. Og den her scene, I er i, hvor I laver nytårsretten, er jo faktisk lidt en speciel scene. Fordi hvor er vi henne i forestillingen, når at I ligesom står og laver den her ret? Vi er først og fremmest lige omkring halvvejs. Og det er jo altid der, det gerne må blive lidt spændende, og der er måske noget lidt nyt. Altså, de kommer ind på livet af hinanden, Frank og Camille, som Mia spiller, på en måde, som de ikke helt selv har bestemt. De har ikke rigtig valgt hinanden, i forhold til, at de skal gå op og ned hen, bo i samme lejlighed faktisk, den lejlighed, vi ligesom er i. Og det fungerer på ingen måde. Men nytårsaften, der sker et eller andet, der er sådan en lille vendepunkt, hvor man måske ser ind i, at tingene kunne ændre sig. Og kort tid efter, så går det galt igen. Så går det galt. Men der er et eller andet helt magisk ved nytårsaften, ikke? Jo, der er ligesom, der kommer sådan en sprække ind til, kunne jeg være et andet menneske? Jeg tror nemlig, du har helt ret i, at det lige omkring nytårsaften, der kan alt jo ske. Det er jo det er sådan en magisk sådan tærskeltidspunkt, ikke? Folk snakker nogle gange om det der med liminal spaces. Det kommer jo af det latinske ord for tærskel, faktisk. Så der er sådan en elektricitet omkring det. Og det er en hamrende god scene. Nu har du simpelthen også lagt... Nu har jeg lige lagt et stenbid ovenpå. Og olien også. Og der kom lidt olie i også, præcis. Jeg kan se, det er sort stenbid oven. Er der nogen forskel på, hvis man vælger... Altså smagsmæssigt vil jeg sige, det eneste, der vil gøre en forskel, det var, hvis man var i sæson og brugte frisk stenbid oven. Ja. Når vi har at gøre med et produkt som det her, som er jo sådan semi-konserveret, så vil jeg sige, om man vælger rød eller om man vælger sort. Det er egentlig sagen uvedkommende. Man kan gå med mange andre fiskeæg. Man kan jo også, hvis man for eksempel gerne vil have, at den skal være 100% plantebaseret, den her ret, så kan man jo gå med en grøntsagsfond, en svampefond, vil jeg helt klart anbefale. Ja. Og så kunne man tage noget af det her tangkaviar. Ja. Og der vil man få en smagsoplevelse, som stadig også er rigtig lækker. Men det tilføjer et saltet element, og så er det også noget æstetisk i den her ret, eller hvordan? Jeg kan personligt godt lide det... ikke helt monokrome, men i hvert fald temaet med, at vi kører rigtig meget sort, hvid og grøn. Og så er det den her måde, som vi også kender fra æggeblomme, fra hønseæg. Det giver den der ekstra følelse i munden. Mange kender jo selvfølgelig efterhånden udtrykket umami. Det er jo simpelthen bare den her sådan æggeblomme fornemmelse. Og så kan jeg også godt lide det fisket. Jeg bruger også tit, har taget meget inspiration fra den måde, man laver mad i Kina, Malaysia, Singapore. Bruge lidt fish sauce i ting for ligesom at hæve det op. Nu er vi simpelthen nu er vi færdige. Nu er den simpelthen færdig. Den er jo helt fantastisk smuk. Altså, jamen, det er jeg glad for. Jeg har jo slet ikke set den. Jeg har godt set, jeg lavede den et par gange, men jeg har faktisk ikke set retten så tæt på. Nej. Og den virker jo forholdsvis sådan overskuelig at lave. Altså, så længe man har, og det har vi jo, når vi når dertil i forestillingen, så altså, fordi alt, hvad jeg har lavet med kartoflen der, det sker på scenen, men det sker på et andet tidspunkt. Ja. Fordi vi kan jo ikke bare sådan lige få en halv time til at gå. Så det har vi flettet ind i noget andet, og det er det, der er så sjovt, og der, hvor jeg faktisk synes, og det har jeg altid syntes, at mad og teater jo faktisk minder lidt om hinanden. Fordi det er noget med en hulens masse forarbejde, og så noget virkelig intenst. Nu er vi på, og nu gør vi det her, og så 5 sekunder efter, så er det blevet spist, eller det er blevet oplevet, og så resten, der ligger tilbage, det er jo ligesom bare, hvilket indtryk gjorde det på mig. Ja. Altså fordøjelsen, eftertanken, og det synes jeg er så fantastisk, fordi man bliver bevidst om, at ting er jo forgængelige, og nogle gange så er, den her pommes fondant med stenbiderovn, den er jo bedst lige nu. Og nogen skal jo spise den, det er jo en helt reel, konkret ting, og det er jo også det, teater er. Kontra, og ikke et ondt ord om film og tv, men det er jo helt reelt, og det er
endnu mere reelt, når vi faktisk kan invitere folk op og sige, kom og spis og hold nytår med os og blive transporteret. Det må man sige. Det bliver i hvert fald skånselsløst live, når du skal stå og lave mad her på scenen i forestillingen Ensemble C2. Og den har jo premiere den 9. oktober og spiller helt til den 9. november. Jonathan, jeg glæder mig så meget til at smage det her. Tusind tak, fordi du havde lyst og tid til lige at lave en ret. Og jeg skal også lige huske at sige, at Jonathan har lovet at levere opskriften til mig, så den kommer til at ligge på hjemmesiden, hvis der er nogen af jer, der godt kunne tænke jer at prøve at lave den her nytårsret derhjemme. Tak, Jonathan. Ja, selv tak. Velbekomme.